svært sådan, at lave film, og hvordan de laver film. For eksempel de store film, Harry Potter, hvordan de sidder og redigerer dem. Og man får rigtig meget at vide, hvordan filmene går igennem med at redigeres og sætte lyd ind og alt sådan noget. Så jeg synes, det er mega spændende.